Kære DTU'er, i disse dage, hvor sommeren er omkring os, og træerne er blevet grønne, jamen der er det jo nok sådan, at de fleste af os her på stedet er primært interesseret i eksamen. Og det er klart, det er det, der har hovedinteressen, hvis man er studerende. Men jeg vil også sige, at det er også det, der har hovedinteressen, eller i hvert fald en meget, meget stor interesse for de undervisere, der har med det at gøre. Fordi det, som er sagen her på DTU, er, at vi heldigvis, som jeg også nævnte til årsfesten, kan sige tak. Tak til de meget, meget dygtige undervisere, vi har. De undervisere, der bruger en meget stor del af deres tid på at lave rigtig god undervisning, sigter fagligt så højt som overhovedet muligt. Og den høje kvalitet, som der lægges fra undervisernes side i uddannelserne, den indsats, der lægges fra de studerendes side i uddannelserne, jamen det er jo faktisk også noget af det, som vi lige har haft her for ganske nylig, også fornøjelsen af at se udmønte sig i den store landsdækkende undersøgelse, uddannelseszoom, som er blevet gennemført. Her kom DTU allerbedst ud. Vi kom bedst ud på det, der hedder kvalitet i uddannelsen, og den vurdering, som de studerende faktisk har, af det, de modtager hver dag. Det er vi naturligvis glade for og stolte over, og jeg er i hvert fald enormt glad for, både ved årsfesten og ved den her lejlighed, endnu en gang at kunne uddele ros til de meget, meget dygtige undervisere, som bruger så stor en del af deres tid på det, den del af arbejdet, der er så vigtig, altså at uddanne fremtidens ingeniører. Så vi fortsætter. Vi fortsætter hen over sommeren. Vi fortsætter med blandt andet at udbyde 251 kurser og 44 PhD-kurser. Det er en ting, som naturligvis igen kræver særlig indsats, stor indsats fra dem, der laver uddannelserne, fra de studerende, når de gennemfører den, men det er også noget af det, der virkelig har været med til at skabe en god ramme, også for kontakten mellem nationale og internationale studerende, som er så vigtig for et universitet som DTU, hvor vi ønsker at være i top, også på den internationale bane. Så til jer alle sammen vil jeg bare runde af med at sige en rigtig god sommer.